Det var hurtigt refleks, Ole. Vi lader lige nerverne falde til ro dernede. Vi tør ikke stikke fingrene. Vi ved ikke, hvad det er for et monster. Der var sat med gang i den. Hvor er den henne, Benny? Det er bare pølser ned og se, om du kan finde ham. Jeg kan se den der. Der skal du se. What do you say, my friend? Er det bladskud, eller hvad er det? Ikke, men det er sådan en maveflasker. Nå. Ej, jeg ved ikke, den er fuldstændig smart. Det er i orden. Sådan jagter man muldvarper.